mercy, please God, erase us. Tag en til. Tag en til. Hold nu bare kæft og fyr den. Ja. Whenever you are. Piss on the end. Beautiful! Beautiful! Nej, det var frontflip. Det var frontflip. Det var godt. You pussy! You got that pussy! Fuck, de kameraer er lækker af helvede. Lægger min telefon.